Morten W. Sørensen, du er tilbage i finalen igen efter nogle års fravær. Hvordan er det? Ja, det er stramt. Det er kun 1 års fravær. 1 års fravær. 1 års fravær. Jamen det er dejligt. Det er dejligt. Ja, mit eget spil er gået, som jeg havde håbet. Og jeg havde lidt en plan om at gøre mit allerbedste for at vinde 3-0 i kampen her. Og jeg ved godt, at der nok er begrænsede ressourcer i den gamle krop. Og det er jo gået. Så nu kan jeg ikke bruge den undskyldninger. Så nu må jeg jo bare ind og gøre mit allerbedste. Jeg glæder mig til det. Ja, lige kort, du siger, du har gjort dit bedste for at vinde i kampe 3-0. Hvordan har din vej været til finalen? Jamen, jeg mødte Christian Frølund i første runde, som ikke... jeg har ikke mødt ham før, eller i hvert fald ikke i mange år, i mesterrækken. Så der vandt jeg 3-0. Og så mødte jeg Laura Kien, som er en god spiller, og spillede også rigtig fornuftigt squash. Jeg vandt 3-0 i tredje sæt, da han ellers var ved at opgive lidt inden det, så tænkte jeg, at nu begynder jeg at skulle satse, og det virkede rimelig godt. Så der endte faktisk med at blive tæt i tredje sæt. Men jeg fik lukket den der og vandt 3-0. Så spillede jeg mod Kasper Gravballe, som var den rigtig spændende kamp, og han spillede fantastisk mod Rasmus. Rasmus har været rigtig stærk spillet på det sidste, og Kasper matchede ham på alle punkter, og var lidt bedre på nogle punkter. Så det var rigtig imponerende, så den var jeg også spændt på den kamp. Men jeg formodede at holde mit eget spil og koncentrationen, som gjorde, at det gik forholdsvis smertefrit. Det vil altid være rigtig hårdt at spille mod så gode spillere som Kasper. Men jeg var lidt foran hele tiden, så det var en dejlig oplevelse. Så klar til finalen, fuld af kræfter. Hvordan ser du dine muligheder i finalen? Det er rigtig svært at spå om. Jeg har ikke spillet mod Christian rigtig længe. Jeg mødte ham i første holdkamp i år, hvor jeg ved ikke, hvordan hans forberedelse var, om han var i form eller ej. Jeg var i hvert fald ikke, men det er der mange, der ikke er i starten af sæsonen. Jeg tabte 3-1. Den kamp føler jeg ikke, jeg kan bruge til så meget. Jeg synes egentlig, jeg har spillet til, at jeg har en mulighed for at slå ham. Og så må vi så se, om fysikken også kan klare det, og så min koncentration kan holde til endnu en hård kamp. Jeg er ikke så vant til at spille hårde kampe, så det er lige med at holde fokus en hel kamp. Det kan også blive en udfordring. Du er en rutineret ræv. Du har vundet DM 3 gange, så vidt jeg husker. Ja. Er det noget, der kan gå ind og blive en fordel nu mod en forholdsvis ung spiller? Ja, på sin vis er det. Altså, jeg går ikke ind til finalen med næver. Jeg kom herover. Jeg har ikke fået forberedt mig særlig godt, så godt som jeg ville i hvert fald. Så jeg har ikke store forventninger samlet set, at jeg kommer over, men jeg går til gengæld ind til hver kamp med troen på, at jeg kan vinde. For jeg ved, kan jeg finde mit bedste frem, så kan jeg vinde. Og det samme vil jeg selvfølgelig gøre i finalen, men jeg har ikke samme nerver, som jeg formoder, at han kan have. Fordi presset ligger på ham. Han er nogen, han er en forsvarende mester. Han er selvfølgelig favorit.